Altså, det er jo... Medier og politik. Jeppe Vind, Marie Ibsen og Mads Friis. Den første figur siger noget omkring medierne i det politiske system. Medierne er den fjerde statsmagt, og det er den fordi, at politikerne bruger medierne til at kommunikere med befolkningen med. Og det giver vælgerne og befolkningen en forestilling om, okay, hvem skal de stemme på af partierne i Folketinget. På samme måde er medierne en slags vagthund og overvåger politikerne, så de for eksempel ikke kan snyde med deres... det gør dem troværdige. Lidt på samme måde viser næste figur de tre dagsordner, at det politiske system får deres meninger og synspunkter ud via medierne, og det giver befolkningen en forståelse eller indblik i, hvem de skal stemme på. Nej. Ja, så er det jo mig, når vi snakker om partiernes brug af professionel kommunikationsrådgivning under valget 2005. Ja, det er det. Når vi se, bruger de meget ekstern kommunikationsrådgivning og fokusgrupper, kvantitative målinger og reklamebureauer. Og det viser ligesom, at vi har meget godt medier i den her tid. Og politikerne gerne vil have et godt budskab ud, hvor det er meget vigtigt, hvordan det bliver formidlet og hvilke medier. Derfor de har så mange konsulenter, fordi at det igen er så vigtigt, det er det medier, altså folk følger meget med medierne, specielt de store medier, det er 1 og TV2, det er derfra, de fleste folk kender deres politiske overbevisning. Så derfor er det jo som sagt vigtigt at få budskabet rigtig igennem der, hvilket jo som sagt fører til, at der er så mange partier, der bruger forskellige ting. Jeg er sikker på, hvis man, det har vi så ikke måling med, men altså hvis man gik tilbage, at man så kunne finde ud af, at der i bare for 10-15 år siden ikke langt fra lige så mange der brugte eksterne kommunikationsrådgivning, fokusgrupper, kvantitativ måling og reklamebureauer. Ja, så har vi mediernes rolle, og det er så krav til medierne, og det er så også som forbrugere til det. Og det gør vi jo ved for eksempel, at vi vælger at se, fordi at vi vælger jo at se det, der interesserer os, og på den måde bliver udfordret ligesom medierne til at give os en sand viden, både at stille kritiske spørgsmål til politikerne, fordi at, ja, igen så bliver det interessant at se, hvor at de hele tiden er nogle krav til medierne. Så, ja. Så har vi et civilt forum, hvor medierne egentlig også giver en almindelig befolkning mulighed for at få stillet spørgsmål til politikerne, så vi får et, ja, så alle bliver stillet over for, hvad den enkelte mand mener, i stedet for kun hvad, ja, sådan hvad politikere mener, og medierne egentlig synes er relevant, fordi at det giver jo ikke et rigtigt billede af det, og ja, som sagt, så giver medierne ligesom mulighed for, at vi kan få et reelt billede af, hvordan det er, og få politikerne svar på det. Og mobiliserende agent, og det er jo så det der med, at de egentlig overbringer nyheder, at de egentlig skal igen øge vores ja, at medierne giver gennem nyheder og andre former af viden om politik, øger politisk interesse og tiltægt demokratiske processer. Og det er jo, at de øger vores viden, fordi det er som deres mål med medier, at de skal give nyheder og underholdning osv. Og i den her, det er så igen viden, som de giver os, det er, at det kunne så være, at vi have nogle interview med politikere. Så ja, som at de øver vores viden og giver os en, ja, giver os politisk orientering, så ved ja. Ja, det ved jeg ikke. Vagthund, det er vagthund, fordi de skal ligesom holde sådan lidt i ørerne, så at sige. Fordi jeg sørger for, at de ikke gør det forkert, fordi det er jo mediernes job at give de ting, de gør videre til befolkningen, den anden befolkning. Så for eksempel med Thorning-sagen tilbage, hvor det var på en anden Thorning, hvor de var ude at sige, at Socialdemokraterne, de skal mener, at man skal få børn i folkeskoler, fordi at, ja, at de landets folkeskoler er gode, og de bruger mange penge på dem, og hvis alle gik i privatskoler, så er det ikke så godt. Så ligger penge nok i folkeskolen, og lærerne så, ja, det ikke særlig nogen elever. Og det bliver så lukket. Og så der man fandt ud af, at hendes egne børn faktisk går i privatskolen, som igen meget dobbeltmoral. Og det er igen politikerne som vagthund, der er inde over der, som fortæller os, så sætter spørgsmål til dem, så ligesom udfordrer politikerne hele tiden. Og ja, det er vigtigt for demokratiet også at give informationer ud, og det er så medierne rolle. Figur 8,5 mulige problemer og gevinster for demokratiet, som følger af medialiseringen.
altså medialiseringen er et samfund, det kommer ind i en proces, hvor at det er blevet afhængigt af mediers roller, og de hele tiden har indflydelse på alt, hvad politikerne foretager sig. Så er der op, den her 8,5, så er der op den model over de positive og negative elementer i medialiseringen. Men overordnet set, så kan man ikke entydigt sige, at om medialiseringen den er positiv eller negativ, da der altid vil være forskellige måder at se det på, og forskellige holdninger til det. Gevinsten er at overordnet, at politikerne bliver stillet til regnskab for alt, hvad de foretager sig, og bliver overvåget i alle deres handlinger. Så derfor er det vigtigt, at de ikke gør meget forkert, fordi så bliver de stillet til regnskab med det i medierne. Det mest overordnede problem er, at politikerne de handler på alle mulige andre måder end eller de bliver stillet til regnskab. Hvad laver du? Tilbage! Okay. Glem det jeg sagde. Det vigtige problem er, at politikerne de bliver bedømt på alt muligt andet end politik, så deres personlige forhold, som ikke har noget som helst med politik at gøre, og noget som medierne ikke burde forholde sig til, hvor det er personlige ting. Så har vi også valgt at tage figur 8,6 med, som er udarbejdet af Jakob Greve Sørensen. Der er 3 sådan overordnede måder på, hvordan modtageren bliver påvirket af medierne, altså afsenderen. Den første model, det er ettrinsmodellen, som der er modtageren ikke i stand til at tage stilling til noget, og vi bliver egentlig bare betragtet som dumme individer, der køber alt, hvad medierne sender ud. Det vigtige er, at modtagerne bare er passive, og de får trukket en masse informationer ind til, som de køber så og går rent ind og ikke reflekterer eller tager stilling eller filtrerer det eller noget. Så er der totrinsmodellen, hvor informationen stadig bliver sendt ud ligesom ettrinsmodellen, men hvor der nu er opinionsledere, som så formidler det videre i deres omgangskreds. Så i hvert af omgangskredsene vil der være nogle forbilleder, som så er opinionslederen, som spreder budskabet videre. Så her kommer det til at køre lidt anderledes ud, fordi det her forbillede som det første, som er opinionslederen, det kommer til at have indflydelse på, hvordan det bliver sagt videre. Så har vi den sidste af dem alle, anvendelsesmodellen. Her antager man, at alle kan reflektere og tage stilling til den information, der bliver formidlet, og folk er meget kritiske over for informationen, og de køber den ikke bare direkte, og den går ikke bare lige ind. Overordnet set, så de vigtigste pointer for alle 3 modeller, det er afhængig af hvilken model man tror på, er der forskellige måder på, hvor man skal henvende sig til, hvis man skal ud med et budskab. Og man bør overveje, hvordan man kommer igennem bedst til den mest tilstrækkelige måde med budskabet på. Stop. Fuck, jeg snakker lang tid, gjorde jeg.